Foredraget Esperanto, det fuldkomne sprog, blev afholdt i Martinus Center Klint den 16. maj 2018. I en uge, hvor der var almindelige kurser i Martinus kosmologi, hvor der også var en oversætteruge, hvor alle oversættere af Martinus det fremmede sprog også var inviteret til at deltage. Hvis du vil læse noget om Esperanto, kan jeg anbefale min bog Martinus og den nye verdensmoral. Hele kapitel 7 på 30 sider handler om Esperanto. Ja, jeg har valgt titlen Det fuldkomne sprog, fordi vi har oversætteruge i den her uge. Og det er jo fordi, at Martinus skriver noget om sprog. Og han skriver om det i tredje bind af livets bog. Andet og tredje bind, det er jo på et meget højt abstrakt niveau, når man skal forstå X1 og X2. Og Martinus, han er meget intuitiv og kan ligesom se symbolik i alt. Jeg ved ikke, om I har hørt den her historie med, at han holdt foredrag på Island, og så flere gange besøgte han kunstneren Einar Jonsson og så hans museum. Og så gik Martinus jo rundt og så på Einar Jonssons forskellige skulpturer, og Martinus, han fortalte jo altid, hvad han syntes, at det kunne symbolisere. Og så hedder det sig, at Martinus kunne se mere i kunstværkerne end kunstneren selv. Og Martinus skrev jo nogle islandsbreve og skrev det meget smukt, at al Einar Jonssons kunst, det var lysets sejr over mørket. Med intuition, så kan man jo se ligesom principper, det er jo et slags åndeligt røntgensyn, og det har jo også med symbolikken at gøre. Og hvis man læser, så kan Martinus også se, at et træ, det symboliserer. Rødderne symboliserer det, og stammen symboliserer det, og grenene symboliserer det, og bladene symboliserer det. Så i en anden sammenhæng, så kan han igen tage træet, så kan det symbolisere noget andet. Det gør jo ikke noget, når man har intuition. Så kan man jo ligesom se princippet i det. Og det interessante er jo så, at Martinus slutter tredje ben af livets bog. Han slutter kosmisk kemi af med at lave en analyse over talsystemet. Og den går cirka fra stykke 1010 til stykke 1052. Det er næsten de 50 sider i livets bog, hvor han skriver om talsystemet. Men det, der er det gode ved det, det er, at Martinus faktisk i al sin enkelhed siger, talsystemet er faktisk et symbol på hele mit verdensbillede. Og det synes jeg er interessant, og det er jo klart med den der intuition, han havde, så kan han jo ligesom se nogle principper i talsystemet. Nogle gange så siger vi, jamen hovedsymbolet, det symboliserer hele Martinus kosmologi, hele værket. Og så argumenterer han jo faktisk for der på de sidste 50 sider, at talsystemet som helhed, det er faktisk et symbol på hele hans verdensbillede, og det synes jeg er meget interessant. Og mange synes jo, at det er meget fremmed med tal, og de er ikke gode til matematik og sådan noget. Men jeg tror, problemet er, at det er svært at forstå, hvad x1 og x2 og x3 er. Fordi jeg mener ikke, man skal kunne ret meget mere end at tælle til 10, for at kunne forstå det her med talsystemet. Og for at starte i den hårde ende, så lader Martinus 0 symbolisere x1. Og på en måde, så er x1 alt, hvad der eksisterer. Men man kan ikke opleve alting på én gang. Man kan være lykkelig, og så kan man være ulykkelig, og det kan være kort, og det kan være langt, men man kan ikke opleve alting på én gang. Og x1, det er alt, hvad der eksisterer. Og jeg kan jo godt lide de her analogier lidt fra naturvidenskaben. Hvis man tager alle positive elektriske ladninger i universet og alle negative elektriske ladninger i universet og lægger dem sammen, hvad bliver så den samlede ladning? Den bliver 0. Og det er altså også sådan, hvis der et sted i universet opstår en positiv ladning, så vil der et andet sted i universet også opstå en negativ ladning. Og hvis der et sted i universet opstår en magnetisk nordpol, så vil der et andet sted opstå en magnetisk sydpol. Og hvis vi lever jo i et stort bevægelsesocean. Der er nogle partikler, de bevæger sig op, andre ned, andre mod syd og øst og vest og nord og syd og skråt og op og ned. Hvor bevæger vi os hen? Jeg tror, de fleste har en intuitiv fornemmelse, at vi bevæger os ingen steder hen. Altså, hvis vi kunne tage alle bevægelser sammenlagt, så ville de jo på en måde ophæve hinanden. Og Martinus bruger jo også selv analogien med lyset. Vi siger jo, at sollyset, eller det hvide lys, det er farveløst. Men har vi så et glasprisme, så kan vi jo spalte det farveløse hvide lys i spektret 7 farver. Jamen, så var det jo ikke farveløst. Det indeholdt tværtimod alle farver. Og det er jo også sådan en god tegn på at ligesom få en fornemmelse af, at vi kan ikke opleve alting på én gang. Og så har han jo også de her ord med ting, der er manifesteret
og ting, som ikke er manifesteret. Altså ting, der har givet sig til kende, og ting, der ikke har givet sig til kende. Så man kan jo sige, at sex 1, det er noget umanifesteret. Det rummer alt. Det rummer alle kontraster. Der er ingen grænser for, hvad man kan udtrykke med X1. Men så længe man er i X1, så har det ikke manifesteret sig. Det har ikke givet sig til kende, men det har mulighederne, det har potentialet til at manifestere alt muligt. Og den største forskel, der er imellem moderenergien og de andre energier, siger Martinus, det er, at moderenergien er en umanifesteret energi. Det lyder måske lidt højtravende, men altså de 6 grundenergier, det er jo altså energiernes og bevægelsernes verden, og al livsoplevelse finder sted i X3. Det er jo der, vi har energien. Energi er faktisk det samme som bevægelse og vibration. Men så er der så altså én energi. Det er en energi, men den er umanifesteret. Når den er umanifesteret, så har den ikke givet sig til kende. Den har ikke manifesteret sig. Den har ikke vist sig. Den har ikke... Den har altså muligheden for at manifestere sig. Den har potentiale til at manifestere sig. Og så siger Martinus, at eftersom den ikke manifesterer sig, den giver sig ikke til kende, hvordan kan man så registrere den? Hvordan kan man så vide, at der findes en umanifesteret energi? Og der bruger han jo så en analogi. Alle analogier kan jo pilles fra hinanden, men jeg synes, det er en god analogi, hvis man nu kigger ud. Jo, derhen på den busk der, det træ der, der kan jeg se, at bladene bevæger sig. Så jeg vil sige, det blæser en lille smule. Og så siger du, jamen, hvordan kan du vide, det blæser? Du kan jo ikke se vinden. Nej, jeg kan ikke se vinden, men jeg kan se virkningerne af vinden. Fordi det er jo faktisk, jeg siger, det blæser, altså der er en vind derude. Så det er sådan en Martinus-analogi, at X1 og X2, det kan man ikke opleve direkte, men det kan opleves indirekte ved deres virkninger. Og det er så altså at sige, at X2, det er den, der kontrollerer og styrer alle energier. Altså, og det er så ligesom bladene på træet, det symboliserer så altså grundenergien, det manifesterede, men det er noget, som sætter det i gang. Det er noget, der sætter bevægelsen i gang. Og det er jo så altså X1 og X2. Og Martinus, han har jo så det her talsystem, jeg har sådan lige lagt lidt der på stolesæderne. Og jeg vil ikke mere behøve at gå det hele igen, men altså, I kan se, at der er en stribe nuller ned igennem det hele. Og dette stribe 0 ned igennem det hele, det symboliserer X1. Det er nullet. Det ser ud til, at det er ingenting, men i virkeligheden er det alting. Og det er jo så ligesom aksen eller kernepunktet i det hele. Alt det, der er til højre for nullet, det er X3. Det er X3. Altså alt det, vi har over på den her side, det er X3. Det er jo så altså det manifesterede. Det er der, tingene giver sig til kende. Og han har jo mange forskellige udtryk for det, men han siger jo for eksempel, vi har jo ønsker og længsler og begær. Og det er jo udvikling. Man har også et udtryk, har man sagt A, så må man også sige B, og har man sagt A, B, så må man også sige C. Og Martinus synes jo også, at hvis nu for eksempel man får en oplevelse, man oplever et, nej, hvor var det spændende interessant. Så oplever man da totalt, hold da op, mand, sådan noget jeg har aldrig oplevet før, hvor er det spændende, ikke sandt, og er der mere, ja man kan, det var et tretal, det har jeg aldrig oplevet før, så bliver det jo sådan ligesom, at det bruger han som symbol på udvikling og ønsker og længsler og begær. Og så er det jo det interessante, at Martinus taler ikke bare om et alfabet, han taler om 2 alfabeter. Og det er jo så der, det kommer ind med tallet og sproget, at der er utrolig store lighedspunkter imellem sprog og tal. Fordi jeg tror, vi på dansk, hvor det, vi siger, at vi har 29 bogstaver i det danske alfabet, og det kan sådan dreje sig lidt, hvor mange æ og ø og sådan noget man har, men altså, lad os nu sige, at der er 29 bogstaver i bogstavalfabetet. Men så siger Martinus, jamen tallene, de har jo også et alfabet. Det er der mange sprogfolk, der synes, det lyder lidt mærkeligt, men jeg synes ikke, det kræver så meget abstraktionsniveau at kunne forstå, at der er også 10 bogstaver i talalfabetet. Og jeg så lige sådan en film om DNA, hvor man har prøvet på at finde de folk i Afrika, som har de ældste gener, så at sige. Og så kom man så også til en stamme nede i Angola, som man mente, det var sådan meget oprindeligt, de får altså til DNA'et. Og de havde så mange kliklyde, og det viser... Og det viser så jo altså, at de havde måske 400 lyde.
Og så kan man måske også tænke sig, altså krager og aber, de kan jo skrige og hyle og på alle mulige måder. Men de har jo egentlig ikke fået et rigtigt alfabet endnu. Og jeg vil også sige, at det bliver vel nok mere og mere avanceret efterhånden, så man kan lave alfabeter, så man ikke behøver at have så mange enheder at jonglere med. Det er jo også meget bøvlet med kinesisk. De siger, for at kunne nogenlunde kinesisk, kunne man kun 2.000 skrifttegn. Men de virkelig kloge og lærte kinesere, de kan 6.000, 8.000, måske eksisterer 10.000 tegn på kinesisk. Men det kræver jo meget at kunne så mange. Det er jo bedre, hvis man kan genbruge nogle af elementerne. Så skal man ikke lære så mange elementer at kende. Og derfor vil jeg jo også sige, at altså næsten jo kortere alfabet man har, jo mere intuitivt, jo mere besparende er det, jo mere genialt er det. Det er jo meget svært, skal man til at studere grammatik, og der er 400 lyde, man skal lære. Så det kommer jo også lidt med systematikken og intelligensen og intuition, at man kan reducere det til færre elementer. Og så kan man sige, hold op mand, der er et firetal, det var da noget helt nyt, det her aldrig oplevet før, det var jo helt forrygende. Og så oplever man et femtal, det var da også noget nyt, kan der virkelig være mere? Og så oplever man et sekstal, og man oplever et syvtal, otte, ni. Men så er det ikke mere. Så har man altså udnyttet de oplevelsesmuligheder, der er i det. Så, og så har man jo altså ligesom sådan kørt sådan et kredsløb igennem. Men jeg forstår ikke, hvad det betyder at opleve. Hvad betyder det at opleve to? Opleve to, det svarer til at opleve den sidste halvdel af mineralriget. Og opleve tre, det er den første halvdel af planteriget. Og opleve fire, det er den sidste halvdel af planteriget. Eller opleve fem, så er det begyndelsen af dyreriget. Eller seks, det er jordmenneskestadiet, altså. Okay. Altså man kunne, nu er det jo bare symbolsk eller principielt. Men altså man kunne jo ligesom, nu ser han jo seks riger. Og så kan man jo også sige, at det kosmiske sprog, det har seks bogstaver i alfabetet. Altså de seks riger. Så man kan opleve forskellige ting, og så er det jo, når man så går rundt i spiralkredsløbet, så er det også, når man har gået igennem de seks riger, hvis vi siger, at det er et seks bogstavsalfabet, jamen så er oplevelsesmulighederne udtømte. Men takket være spiralkredsløbet, så kan du gå et skridt højere op, fordi at du laver talentkerner, og du kan summere de tidligere erfaringer. Jeg har jo gået meget op i darwinisme og udvikling, og det der jo virkelig er kernepunkt i det Martinus udvikling, det er, ingen oplevelse er spildt i forhold til evolutionen eller udviklingen. Fordi alle evner, anlæg og talenter kan hænges op på det et og det samme evighedsperspektiv. Undskyld, evighedslegeme. Der er ikke noget, der går tabt. Fordi alle vores talentkerner kan hænges op på et evighedsstativ. Og det kan de jo også gøre fra spiralkredsløb til spiralkredsløb. Fordi vi har jo mange organer, der fungerer helt automatisk. Og Martinus siger, at de fungerer automatisk, fordi vi selv har været igennem organspiralen. Men der har vi bevidst i princippet udviklet alle organfunktioner, hjerner og dagsbevidst. Og så starter man jo som primitive organer, til sidst bliver man fuldkommende organer, og så går organfunktionen helt automatisk. Så er det jo blevet til en talentkerne, så er det jo blevet til instinkt. Og jamen, jeg er jo biokemiker, og jeg er så fascineret. Biokemi, det er den levende celles kemi. Og det er jo så fascinerende. Det er ikke bare tusinder, det er millioner af kemiske reaktioner nede i den biokemiske verden. Og jeg tænker ikke på det. Når jeg spiser det ud, så er det bare ned ad drænrøret her. Og så ordner maven og leveren, og det går helt automatisk. Det går fuldstændigt. Hvordan kan det være, at det går automatisk? Jamen, siger Martinus, det er fordi, vi har været igennem cellespiralen og oplevet alt det her til automatik. Så det er ikke bare fra liv til liv, at der ikke er nogen erfaringer, der går spild. Det går det heller ikke fra spiralkredsløb til spiralkredsløb. Og så var det jo Bertil, der engang spurgte, hvor lang tid har man en talentkerne? Lige så lang tid, den spiller en rolle i livsoplevelsens tjeneste. Men jeg vil også mene, at visse talentkerne, de forsvinder jo sådan perspektivisk. Og han siger jo nogle gange, at det er jo de tre nærmeste spiraler, der har den største betydning for os. Og det er jo så organer og celler, og så atom- eller stofspiralen. Det er jo det, der spiller. Derfor er det jo stadigvæk noget længere nede. Så det er jo også et godt billede med spiralkredsløbet. Når vi så er færdige med et spiralkredsløb, så fortsætter vi på et nyt spiralkredsløb. Men det går ikke i cirkel.
Vi gemmer noget fra, vi gemmer organfunktion, vi gemmer cellefunktion. Og hvis vi så ser på skemaet her, så er vi kommet op til 9, og så er der ikke flere nye bogstaver i systemet. Altså, så kommer man op til 10, og så er det her kredsløb afsluttet. Men ligesom i et spiralkredsløb, så kan man gå videre med 11. Men så har han så til venstre for 0 sat et 1-tal. Og det er talentkernen. Og den bliver lagret i X2. Så det betyder, at alle de tal, I har til venstre for 0, det er et symbol på X2. Og nu ved jeg ikke, hvad det hedder på de andre sprog. På dansk siger man for en i mente. Altså den her ene, jeg ved ikke, hvad det hedder på svensk. Eller... Ja, man får en i mindet. Og det, man får op i mindet, det er altså summen, det er resultatet, det er essensen af det foregående kredsløb. Jeg har sagt 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, bum, 0. Så bliver det nulstillet. Så er det spildt. Nej, det er ikke spildt, fordi det går en op i mindet. Og det er jo et meget smukt symbol på, at der går en op i et talentkerne, der går op i X2. Så derfor synes jeg også, at det er meget smukt. Og så kan man så sige 11, hold op, man. Ej, det var jo helt nyt, og 12 var helt nyt, og 13 og 14 og 15. Det er så de forskellige, så de nye, altså rigerne opleves jo på ny måde, når man går ind i et nyt spiralkredsløb. Og så kommer man op til 19, jamen, så var det ikke mere 20, når så nulstiller vi. Jamen, så får vi 2 i mindet, så gemmer vi de erfaringer, ligesom vi jo nu også har gemt erfaringer fra de tidligere kredsløb i form af organtalenter, celletalenter og stof- og molekyltalenter. Så på den måde så er det jo sådan et meget genialt system. Men i hvert fald, romertal, de har ikke nullet, og alle de gamle talsystemer, de havde ikke nullet. Og jeg har aldrig fattet, hvordan man kunne have million forretning i det gamle romerige. Hvordan kan man gange 2 romertal med hinanden? Og hvordan kan man dividere? Men der er nogen, der har sådan nogle kugler, der er sådan nogle kuglerammer, hvor man skubber frem og tilbage, og der er nogen, der kan bruge den rent virtuoser. Men det er måske også lidt med nogle kredsløbsprincip der faktisk, at man har et kredsløb for hver pind, og så kan man overføre noget til det næste kredsløb. Men det sker altså en revolution, når nullet kommer ind i systemet her. Og Martinus gør altså gældende, at dette talsystem, det er perfekt. Og hvis du går ind og laver en ændring, så bliver det dårligere. Nogen siger, at vi skal ikke have 13 med. Vi skal prøve at forestille jer, hvilke konsekvenser det vil have for computer og matematikbøger og alt muligt, hvis I fjernede 13 fra talsystemet. Det vil simpelthen gå i stykker. Jamen, jeg synes, vi skal have et tal mere mellem 23 og 24. Kan vi ikke putte 23,5 ind? Det går jo heller ikke. Altså det går faktisk ikke at ændre på talsystemet. Og nu er det jo så et 10-talssystem. Men i princippet så er der ingen forskel på, om det er et binært system med 0 og 1, eller det er 0, 1, 2, eller 0, 1, 3, 0, 1, 4. Altså princippet er det samme, uanset om man bruger her 10 bogstaver i talalfabetet. I det binære system, så bruger man det faktisk bare 2 bogstaver i alfabetet. Men man kan alligevel udtrykke de mest fantastiske ting til det. Og at i Livets Bog, Bind 3, siger Martinus, i virkeligheden kan man udtrykke alting ved tal. Så det lyder godt nok mærkeligt. Men lad os nu sige, at man får et fint Beethoven-stykke musik eller Bach. Man kan jo faktisk digitalisere dem. Og de kan påvirke følelsesliv utrolig meget. Men i virkeligheden, det man hører, det er en lang sekvens af en blanding af 1-taller og 0 og 1-0-0-0-1-1-0-0-0-1. Så det er jo også egentlig utroligt, at sådan et kæmpe stort orkesterværk, som berører en meget stærkt, det er faktisk, når de er digitaliseret, udtrykt ved en lang stribe 0 og 1-taller. Så det er jo også meget fascinerende, at det kan udtrykkes ved det. Hvis der kun er et siffer, så er det det, jeg kalder for etternes kredsløb. Og her står så 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Det er jo tiernes kredsløb. Tiernes kredsløb. Og så kan man også sige 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Det er jo hundredernes kredsløb. Og så vil det jo altså sige, at hvis nu der står 0,3, tretallet, det er i etternes kredsløb. Man kan også godt have skrevet 003. 003, så betyder det, der er 0 i 10'ernes kredsløb, og der er 0 i 100'ernes kredsløb. Og det er jo 0 i alle de overliggende kredsløb.
Tiernes kredsløb, 03, det er tiernes kredsløb. Tiernes kredsløb har desværre endnu ikke givet sig til kende. Men eftersom der er afsat en plads til tierne, så er det mulighed for, at der kan komme noget der. Men tierne har endnu ikke manifesteret sig. De har ikke givet sig til kende. Men potentialet for at stille de andre tal i talalfabetet, den er til stede. Så man må sige, for den student, der fik 03, desværre har tiernes kredsløb endnu ikke givet sig til kende. Det har ikke manifesteret sig endnu. Men altså potentialet eller muligheden, det ligger altså i det. I Esperanto. For der har man faktisk også et 0, kan man sige. Det er et O. Det er et bogstav, som man sætter efter alle navneord. Og Esperanto, det kan jeg godt fortælle jer, det er meget simpelt. Kat hedder Kato, hund hedder Hundo, mus hedder Muso, mur hedder Muro, og flagstang hedder Flagstango. Alle navneord, alle substantiver ender på O. Og der mener jeg, der kommer faktisk også det her med nullet ind. Hvis jeg så bare siger O, jamen hvad mener du? Mener du hund? Mener du kat? Mener du mur? Hvad mener du? O, jamen hvad mener du? Man ved, det er et substantiv, men substantivet har endnu ikke givet sig til kende. Det er ikke manifesteret sig endnu. Alle tillægsord ender på A. Og hvis et ord ender på A, så er det et tillægsord. Lang hedder longa, og varm hedder varma. Og hvis man så bare siger A, jamen det A i sprogsystemet, det spiller faktisk den samme rolle som 0 i talsystemet. Har vi bare den 0, det har ikke manifesteret sig endnu. Men siger man så varma eller longa, så ved vi, at det er noget, der er varmt eller langt. Men hvis vi siger varmo, jamen så er det jo altså hede, så er det altså varme, så er det ikke tillægsordet. Og i Esperanto, så er det sådan, at alle biord, adverbier hedder det, ender på E. Og hvis et ord ender på E, så er det et adverbium. Altså det er jo fuldstændig matematisk og clear-cut, kan man sige. Og der er det så, at Martinus ved at skrive om de der stykker, argumenterer for, at talsystemet har nået sin fuldkommenhed. Man kan ikke forbedre det. Og sådan er det jo ligesom, alle ting er under udvikling. Jeg så engang et tv-program om kniv, ske og gaffel. De tre spiseredskaber. Og så har de gået igennem hele historien. Og så har man ligesom fundet ud af, nu har faktisk ske, kniv og gaffel nået sin fuldkomne form. Det er ligesom, man kan ikke rigtig forbedre det. Men det er jo moderne designer, som laver skaftet lidt anderledes og håndtaget og sådan lidt. Men stort set kan man sige, at de her spiseredskaber, de har udviklet sig til fuldkommenhed for os. Man siger også nogle gange, at den klassiske malekunst har nået sin fuldkommenhed. Den klassiske musik har nået sin fuldkommenhed. Altså man dyrker, der er der tale om en slags udvikling, og så når man til en fuldkommenhed, så kan det ligesom ikke blive mere fuldkomment. Og så skriver Martinus jo det i stykke 1051 og 52, at sproget, det har 29 bogstaver i alfabet, og tallet har 10. Og derfor så skal sproget også nå den samme fuldkommenhed, som talsystemet har nået. Og jeg skal ikke stå og læse op, men jeg vil godt lige prøve at stave mig igennem stykkeoverskriften til det næstsidste stykke i Livets Bog. Og det er stykke 1051, og der står: når væsenet bliver i stand til at benytte sprogalfabetet på den fuldkomne måde, som de nu benytter talsystemet, er det et med vejen, sandheden og livet. Det er sådan en meget ophøjet afslutning, som Martinus mener altså virkelig, at vi er ved at udvikle os, altså at sproget skal udvikle sig til at være lige så fuldkommen som talsystemet. Og så er vi ved at blive et med vejen, sandheden og livet. Og så er jo så spørgsmålet, hvordan ser så et fuldkommen sprog ud, når det skal være ligesom talsystemet? Og i al enkelhed, så mener jeg, at Esperanto er et fuldkommen sprog. Og i min bog Martinus og Ny Verdensmoral skriver jeg 30 sider om Esperanto. Og da så bogen var gået i trykken, så kom der så altså en bagefter og spurgte mig, jamen du har ikke skrevet om, hvor er nullet
i Esperanto? Hvor er nullet i det der system? Og det, der gør Esperanto så matematisk, det er jo, at det er et planlagt sprog. Men mange siger, det er et dødt sprog, og det er et kunstigt sprog osv. Men det er egentlig ikke helt rigtigt. Nu glemte jeg at tage bogen med, men jeg kan eventuelt tage den med i morgen. Det er en englænder, der hedder John Wells, en lingvist, som har skrevet en bog om Esperanto. Og han siger, at inden for de her lingvistiske studier, så studerer man jo i at definere nogle naturlige elementer i sproget. Altså, man kan sige, at ental og flertal, det er et naturligt element, fordi det forekommer i de der naturlige sprog, der eksisterer. Så må man sige, at ental og flertal, det er et naturligt element i et sprog. Og der er måske nutid og datid og fremtid. Det kan også være nogle sprog, der mangler et af dem, men alligevel, det her med de her tider, det er et naturligt fænomen. Så har man måske første person, anden person, tredje person, det er også et naturligt fænomen. Og så har man pronomen, og man har forskellige andre grammatiske specialiteter. Og ham der, John Wells, mener, at det er sådan almindeligt lingvistisk accepteret, at man har defineret 55 strukturer som værende naturlige, fordi de forekommer i naturlige sprog. Og hvis man så undersøger Esperanto ud fra de her 55 kriterier for, hvad der findes i naturlige sprog, så er Esperanto et naturligt sprog. Og tidligere så var hed formanden for det danske sprognævn, han hed Erik Hansen. Og esperantisterne var jo på ham for ham til at udtale sig om Esperanto. Og han sagde altså, man tror det måske ikke, men Esperanto er et naturligt sprog ud fra lingvistiske kriterier. Fordi at, og det der så også er, så er der nogen, der siger, at det har ikke den der mytologiske ladning. Hvem var det i dag, der snakkede om den der Rembrandt-computer? Den fik en masse Rembrandt-malerier, og så blev det alligevel sådan lidt dødt. Og så er der også nogen, der mener, at når man laver et plansprog, så bliver det dødt, fordi det mangler den der mytologiske ladning, der er visse ord og visse udtryk. Altså djævel og gud og satan. Og der kommer næsten sådan en ladning i nogle ord. Og så siger man, at det mangler i Esperanto. Men Zamenhof, han betragtede stifterne eller grundlæggerne af Esperanto, han betragtede jo alle internationale ord som en skatkiste for ham. Og derfor tog han jo især ord, som allerede fandtes i forvejen. Så for eksempel djævel på Esperanto, det hedder Diablo. Og det er jo, så kan man sige, det har den der mytologiske ladning, som de har med sig fra de andre sprog. Bor hedder Tablo. Og han har vist engang lavet en liste på 16-17 sprog. Hvad hedder en flaske? På svensk hedder det bouteille, og på fransk er det bouteille, og på engelsk bottle, og han laver sådan noget. Og så nogle gange, så kunne han jo se, at det her ord, det går igen i mange sprog, men sådan med lidt forskellige stavemåde. Så han lader sig fast på Esperanto skulle hedde botelo. Og grundlaget for Esperanto, det er den indoeuropæiske sprogstamme. Jeg er så glad for, at I er blevet orienteret om, at det er den største sprogstamme. Var det 3,5 milliarder mennesker, der talte den, og alle de andre sprogstammer er jo meget mindre. Men det er klart jo, det her med de kinesiske, de er jo 1 milliard mennesker, det er inderne også, men det var alligevel delt ud i mange andre små sprog. Så hvis man skal lave et internationalt verdenssprog, vil det jo alligevel være mest naturligt at gå ud og tage den største sprogstamme. Man kan også sige, at det er udemokratisk. Jamen skal 25% af ordene så, nej, de er 7 millioner, skal 14% af ordene så være kinesiske, skal 14% så være indiske, og skal 1% af ordene så være danske, jamen så bliver det jo endnu sværere at lave sådan et sprog. Så han har jo altså taget de eksisterende stammer, men det er jo altså et plansprog, og den grundlæggende energi, den grundlæggende grammatik, som hedder La Fundamento, indeholder faktisk bare 16 grammatiske regler. Og der er ingen undtagelser. Og så det er altså utrolig nemt og utrolig let at lære sig.
En af mine yndlingsbøger, det er en bog, jeg har på svensk. Hjælp mig med det og de deres. Eller var den dansk? Hjælp mig med det og de deres. Tænk så, man kan skrive en stor bog med geniale huskregler på, hvordan man kan huske, når noget er der, de, deres. Hvis man er i sådan et rum, så er det sådan lidt beskyttende. Derfor hedder det de, tyre, und, de, vand. Nå ja, det var en god huskeregel. Men altså på engelsk kan man bare sige the, og så er man ude over der, de, deres, den, des, dem. Altså det er simpelthen sådan et kæmpe arbejde. Og derefter er det så, at adjektiverne kan også bøjes i 5-6 forskellige former, og nogle gange så skal substantivet også bøjes. Det er jo et kæmpe, kæmpe arbejde. Og det findes jo foreninger og klubber i Danmark, hvor man mødes en gang om ugen for at drøfte uregelmæssige franske verber. Der findes jo en bog, Becherel, som vist indeholder 2.000 forskellige uregelmæssige verber. Jeg har en bog, der hedder Le Petit Becherel, og på én opslagsside, der kan man få et verbum bøjet igennem, og den har faktisk 100 former, fordi at der er jo forskellige form i ental, de tre personer i flertal, og så alle de mange forskellige verbeformer. Det er jo altså virkelig et kæmpe, kæmpe arbejde at lære alle de franske verber. Og derfor har man så på Esperanto gjort sådan, at alle ordstammer, de bliver til verber, hvis man sætter AS på. Alle ord, som ender på AS, det er udsagnsord i nutid. Bum. Alle ord, som ender på IS, det er udsagnsord i datid. Alle ord, som ender på OS, det er altså verber i futurum. Og hvis det bare ender på et enkelt I, så er det infinitiv. Og hvis det bare ender på U, så er det imperativ. Men det er jo en genial idé, at det der systematik, hvis et ord på dansk ender på R, det kan være et udsagnsord, jeg spiser, jeg hører, men det kan også godt være køer og kaniner. Altså, det kan også godt være flertalsendelsen for substantiver. Og jeg synes, det er jo genialt at helt skille det ud. Alle navneord, alle substantiver ender på O. Og der mener, der kommer faktisk også til med nullet ind. Og derfor vil jeg også sige, derfor er Esperanto altså strikt matematisk. Det er strikt matematisk. Og sætter man et A på, så bliver det altså til et adjektiv. Og ender et ord på A, så er det tillægsordet et adjektiv, og alle ord, der ender på A, det er adjektiver. Og alle adverbier, de ender på E, og hvis ord ender på E, og derfor kan man meget nemt skifte ordklasse. Undskyld, nu fik jeg ikke lige skrevet ned. Hvad var det, at verber ender på? Nå, men du kan også godt lige få et lille hæfte. Men altså, som grundform siger man så bare, at hvis man begynder med det, så begynder man jo som regel med infinitiv. Så alle verber i infinitiv form ender på i. Det er jo infinitiv, altså navnemåde, verberne. Men så hver bøjningsform har sin specielle endelse. Og så er det så, at man siger, datid ender på is. Datid is. Præsens as. Futurum os. Og så har man også nogle participier. For eksempel, vi estas si danta. Anta, det er et participium. Men når man bruger a, det er jo det, der svarer til præsens. Så når man siger anta, si danta, så er du siddende. Men jeg var siddende, så var du sidinta. Fordi i, det markerer datid. Og hvis om lidt, så er jeg måske sidonta. Altså os, det er fremtid. Altså o, det gør det fremtid. Mi estas sidonta. Og det gør det simpelthen så matematisk og så logisk og så let at lære. Tolstoy, han gav sig på et tidspunkt til kende, og han havde faktisk læst Esperanto en hel dag eller en 6-8 timer. Og han havde forstået det hele og syntes, det var genialt. Og så på et tidspunkt, så begyndte han faktisk også at skrive nogle artikler til Esperanto-bladet. Men han var jo meget kritisk over for zaren, hvilket gjorde, at Esperanto blev forbudt i Rusland. Fordi at zarens censurist opdagede, at Tolstoy havde skrevet noget der i Esperanto-bladet. Det er interessant, når man læser en Esperanto-tekst. Jeg forstår ikke den her tekst.
Der er et ord med æo, jeg ikke forstår, men så forstår jeg i hvert fald, at det er et sted. Hvis jeg læser en fransk tekst, det ord, jeg ikke kender, kan jeg vide, om det er et tillægsord, kan jeg vide, om det er et substantiv, man kan ikke se det. Men altså alle esperanto, hver eneste ord i en esperanto-sætning, den lyser med et grammatisk signal. Og derfor bliver man rigtig god til grammatik ved at kunne esperanto. Og man prøver at lave forsøg en gang med at sige, børn får 400 timer til at lære engelsk i. Men det ene hold, der tog man de 200 timer væk fra engelsk og satte dem til at lære esperanto først. Og de blev faktisk bedre til engelsk, end dem, der fik engelsk hele tiden. Og det er jo det, når du hver gang du ser en tekst, hver gang du lærer det, du bliver gjort opmærksom på ordklassen og bøjningsformen. Og de har måske, jeg ved ikke, om det er 50 eller 70 sådan af præfikser og suffikser og affikser inde midt i. Og æo, det gør det altså til et sted. Og for eksempel ulo, det gør det til et menneske eller til et levende væsen. Så hvis man siger, at der er en mand, han er stærk, forta, så er man stærk. Men fortulo, det er en stærk mand. Eller hvis nu altså man er smuk, så bliver man en bellulo. Hvis man er gammel, så bliver man oldulo. Altså, og så og mal sana, det er sund. Det er sund. Hvis man så siger mal sana, så er man syg. Og hvis man så bliver malsanulo, så bliver man en syg person. Hvis man så siger malsanul eo, så bliver det et sygehus eller et hospital. Og det vil altså også sige, at det er så utroligt let at lære at decifrere en tekst, fordi du skal lære nogle få grundelementer. Jeg vil også sige, at det svarer lidt til, hvis du skal have 400 ord i alfabetet med alle de her kliklyde. Det er sværere, end hvis du kunne koge det ned til 28 bogstaver. Der findes kun et eneste sted i Martinus' værk, hvor han karakteriserer de fuldkomne sprog. Og det gør han i slutningen af Livsbog bind 3. Efter han har skrevet over 40 sider om talsystemet, konkluderer han i stykke 1050, at talsystemet er fuldkommet i sin opbygning. Men at sproget er endnu ikke fuldkommet. Men sproget vil en dag blive fuldkommet, ligesom talsystemet er fuldkommet. Og der kan man så bruge det som et kriterium på, om esperanto er fuldkommet eller ej. Nu har jeg allerede talt om x1, om 0, om skaberen, om jeget, og det har vi så fundet. Så kan jeg godt forestille mig, at der var en, der ville spørge, hvor er så x2 i esperanto? Hvor er talentkernerne i esperanto? Ja, vi har jo altså x1, x2, x3. Skaberen, skabeevnen og det skabte. Og x2, det er skabeevnen. Det er manifestationsevnen. Det har en evne til at give sig det kende. Det har en evne til at manifestere sig. Det har evne til at lave noget skabt. Men i sig selv, så er x2 umanifesteret. Det har potentiale, det har muligheden, det har evnen for at give sig det kende. En talentkerne er jo en evne til at skabe noget. Og talentkernerne, de er lagret i x2. Og i esperanto findes der nogle betydningsbærende stavelser, som kan indsættes på forskellige steder i ordet. Det kan sættes ind foran ord som en forstavelse, et præfiks. Det kan sættes ind bagest i et ord som et suffiks, og det kan sættes ind midt i ordet som et affiks. Der findes cirka sådan 60 præfikser, suffikser og affikser i esperanto. Og jeg skal her lige give et par få eksempler. Ido, det betyder en unge eller et afkom. For eksempel så hedder en kattekilling kat-ido. En hundevalp hedder hund-ido. Og en museunge hedder mus-ido. Men hvis bare man siger ido, så siger man straks, ja det har jeg forstået, det er en unge, det er et afkom. Men hvad for et afkom? Ja, det får man jo ikke svar på. Så længe det bare hedder ido, så er det jo i skabeevnen. Det er evnen til at lave eller skabe et afkom. Men når afkommet er der, så er vi ude i x3, katido, hundido, musido. Jeg har også givet et eksempel med eo. Det er et sted, hvor man laver noget, hvor man gør noget.
En café, det er for eksempel kaffe-ev. Et sted, hvor man bager, altså et bageri, det er bakhave. En skole, et sted, hvor man lærer noget, det er lærneo. Men i sig selv, hvis man siger ev, så ved vi ikke, hvad det er for et sted. Så det er endnu ikke manifesteret sig. Men det er jo en udspaltning af X2. Det er et evne til at skabe et sted, hvor man laver eller gør noget. Ulo er også et eksempel på sådan en stavelse. Juna betyder ung, så en junulo, det er en ung person. Bela betyder smuk, så en belulo er en smuk person. Og et vigtigt ord inden for kosmologien, det er selvfølgelig det levende væsen. At være hedder esti, og derfor bliver et levende væsen est ulo. Altså ulo, der ved vi ikke, hvad det er for et slags levende væsen, hvad det er for en slags person. Men lige så snart, at det bliver sat på en ordstamme, så er vi ude i X3, så er vi ude i det skabte junulo, belulo, estulo. På denne måde mener jeg at have vist, at X1, X2, X3, det treenige princip, findes også i sproget på samme måde som X1, X2, X3 findes i talsystemet. Martinus har vist et skema over strukturen over talsystemet, og den stribe nuller, der er nede i midten, det er et symbol på X1, på jeget, på skaberen. Til højre for, der har vi alle de enkelte tal. Det er et symbol på X3. Det er det skabtes verden, alle de mange forskellige skabelser. Og til venstre for nullerne, der har vi altså X2. Det er skabeevnen. Det er evnen til at manifestere sig og skabe. Så for mig at se, så er der ikke noget andet sprog i verden, hvor man på denne måde matematisk, logisk, 100% gennemført, kan se det treenige princip ud over Esperanto. Derfor er min konklusion, at ud fra Martinus' kriterier, så er Esperanto et fuldkommen sprog. Og mange siger også, at Esperanto er et dødt sprog, men altså, og alt hvor man har beskæftiget sig med Esperanto, der kan man jo tale Esperanto. Og ham Sammenhoff, der lavede det, han havde det næsten som en mission, ligesom Martinus. Han fik noget, der mindede om en kosmisk glimt, eller en meget stor åndelig oplevelse, da han var 16-17 år. Og han bad faktisk om, at han måtte dø, hvis dette sprogprojekt ikke kunne lykkes. Eller hvis Gud ikke, hvis dette sprogprojekt ikke behagede Gud, så ville jeg bade ham om at dø. Altså det var så dybt indgroet i ham, og han blev født ind i en sprogfamilie i Litauen og Polen og det der område, hvor de så talte tysk, og det der jødetysk, altså jiddisch og polsk og litauisk. Og litauisk, det lærte jeg også. Det var noget af det. Det skulle være det europæiske sprog, det var nærmest sanskrit. Men faren var sproglærer. Og så når det var torvedag om lørdagen, så kom de altid op og slås med hinanden, polakker og litauer og jøder og russere og tyskere osv. Og så opdagede den lille dreng, at faren kunne bilægge alle stridigheder, for han kunne alle sprogene. Og han lærte altså også som barn allerede de der 5 sprog. Og i skolen lærte han jo så også latin og fransk og tysk. Men det helt store oplevelse, det var faktisk, da han i en af de højere klasser lærte engelsk. Så forstod han, at det behøver heller ikke at være så kompliceret. Det behøver ikke at være så kompliceret. Og der har han jo sikkert også fået idéen til, det er nok med et bestemt, altså the. Hvorfor skal det være lø og la, altså det og de, der, så det gør det utroligt, svært. Jeg ved ikke, om jeg skal komme med flere eksempler fra Esperantoen, men hvad med artikler? Ja, de har ingen ubestemt artikel. Den er væk. Nej, den er væk. Den er væk. For det er egentlig ikke nødvendigt, viser det så. Og så har man så den bestemte artikel, og den hedder la, ligesom på spansk og fransk og sådan nogle sprog. Man kan også så sige, at de sprog, der i dag er verdenssprog, hvordan er det gået til, at de er blevet verdenssprog? De er alle sammen udbredt med sværets magt. Hvorfor blev latin så stort? Det var Romerriget. Hvorfor blev engelsk så stort? Det var det engelske imperium og amerikanerne. Hvorfor blev spansk så stort? Jamen det var jo også de spanske imperialister, så de er jo alt sammen udbredt med sværets magt.
Og Martinus sagde jo, esperantister er fødte idealister. Og det er faktisk lidt sjovt. Allerede i Kosmos nummer 1, 1939, skriver Martinus om Esperanto. Side 1 og side 2 i nummer 1 i 1939 handler om Esperanto. Og der anbefaler han altså sagens interesserede i at lære Esperanto. Det kan han anbefale, og det kan vi til stor brug inden for sagen. I et arbejde som det, der repræsenteres gennem livets bog og kosmos, forekommer det mig, at Esperanto kan være af uvurderlig nytte som en forløbig bro mellem det danske sprog og de fremmede sprog, der tales af alle eventuelt udenlandske interesserede i mit arbejde. Igennem Esperanto vil mange interesserede verden over kunne komme i berøring med mit arbejde med det samme og behøver således ikke, som det ellers ville være nødvendigt, at vente på, til det engang foreligger oversat til de store verdenssprog. Esperanto er således en bro mellem dansk og alle fremmede sprog. Kineseren og russeren, hinduen og japaneren, såvel som en hvilken som helst europæer, finder alle ved hjælp af Esperanto med samme lethed vej til forståelsen af det, vi eventuelt måtte føle os tilskyndet til at skrive til dem her i bladet. Det er således et første lille forsøg, men nok til at finde en foreløbig ørenlyd hister her i den store verden. Et nyt supplement til vort internationale arbejde har dermed taget sin begyndelse. Det er muligt, hvis tilslutningen bliver stor nok, at der vil blive oprettet Esperanto-kursus inden for sagen. Det vil jo kunne have en enorm betydning for sagens udbredelse, at så mange som muligt af dens venner kan tale Esperanto. Blandt andet Tora Hammerlund, som Solvej er lidt interesseret i. Og det var Mogens Munch, og det var også, kom jo også Grete Brinkhardt, og det var en af de helt gamle danske Esperanto-køfer. Hun hed Margrethe Noll, hun er kendt i dansk, og hun underviste, og hun var vist nok teosofisk interesseret, men også åndelig interesseret, så det var meget interessant, at de første Martinus-pionerer allerede i 30'erne, der var det ret pænt besat med esperantister. Martinus han udgav jo livets bog i 1932, og jeg tror det var 1937 eller 39, så fik de en større lejlighed på Glans Allé. Og der har jeg så engang snakket med Mogens Munch, så jeg blev sådan et helt ungdomskollektiv, fordi der Mogens Munch og Thor Hammerlund og Gerner Larsen og Inger Gorte flyttede ind i nogle af de lejligheder, de havde fået der, og der var halvdelen af dem med esperantister. Så Martinus har jo hørt om det fra starten af, og har jo så udtalt sig positivt om det. Og han siger, at Esperanto er bygget på guddommelige principper. Det synes jeg også, man kan begrunde ud fra det, han skriver i slutningen af talsystemet. Nu det for en masse mennesker er det en tjene ikke at kunne fremmede sprog. Og vi ser der også, at det ikke er blot er de store nationalsprog, som menneskene jo i stor grad må hjælpe sig med, fordi de er mest udbredte. Men det er ikke nok. Vi ser, at der er tendenser til at udvikle andre sprog. Sprog, der ikke er nationale sprog, men internationale sprog. Der har vi jo set en idealist skabe et verdenssprog. En Esperanto. Som vil komme til at spille en stor rolle, fordi at det er skabt efter de guddommelige principper. Og fordi det er logisk, og fordi det er let at lære. Det er også noget, der viser hen på, at der vil komme en anden tilværelse. Guddommelige principper, det synes jeg også, man kan begrunde ud fra det, han skriver i slutningen af talsystemet. Altså, at talsystemet er også bygget på nogle guddommelige principper. Det er jo noget logisk, det er jo en logisk struktur, det er fuldkomment. Så sproget har ikke nået sin fuldkomne udvikling endnu. Og så garanterer Martinus med, intet nationalsprog bliver verdenssprog. Fordi det ville være en partisk løsning. Det ville en fordel for kineserne, hvis kinesisk blev verdenssprog. Det ville også være en fordel for englænderne og amerikanerne, hvis det blev engelsk. Eller det ville være en fordel for franskmændene. Altså det vil altid være en partisk løsning. Og jeg mener jo også ligefrem, det må hjælpe den engelske og amerikanske økonomi utroligt. Folk i England og USA, de må have nemt ved at blive sproglærer.
De må have nemt ved at blive ansat i kommercielle firmaer. Man har altid brug for en, som kan skrive engelsk i et firma, og som kan undervise i engelsk. Og som vi, det her, den her uge, den viser med al tydelighed, hvor upraktisk det er med mange forskellige sprog. Det er et kolossalt arbejde at oversætte fra det ene til det andet sprog. Og esperantister har jo også regnet ud, hvor meget sprogundervisning koster. Prøv en gang at forestille, hvor meget koster det samlede danske skolebudget? Med alle bygninger, med alle lærere, med alle lønninger og det hele. Og hvis så sprogundervisning udgør 15% af den undervisning, så kan man altså regne et kæmpe, kæmpe milliardbeløb ud, hvad sprogundervisning koster i Danmark hvert år. Altså, det er jo så bekosteligt. Og så siger han jo så også, at det fuldkomne menneske, det vil have et fuldkomment sprog. Hvis vi er ved at være fuldkomne mennesker, og bilerne fungerer fuldkomment, og klaveret fungerer fuldkomment, og opvarmning og lys, altså, man vender sig til at få en fuldkommen løsning. Internettet og computerne fungerer fuldkomment. Hvorfor skulle de fuldkomne mennesker så finde sig i, at man har one woman, two women? Og så længe altså for eksempel vi har papir, så skal vi også have et fuldkomment sprog. Altså, nu kan vi sige, at vi er jo ikke fuldkomne mennesker endnu, men vi har alligevel et fuldkomment talsystem. Det skader jo ikke, at vi har et fuldkomment talsystem på vores nuværende udviklingstrin. Og det ville bestemt heller ikke skade, hvis vi havde et fuldkomment sprog på vores nuværende udviklingstrin. Og med alt det, jeg har haft med Esperanto at gøre, så virker det som om jo faktisk, det er national egoismen, som er den største hindring for at få et sprog. Jeg kan godt se, at du vil spørge om lidt, men vi skal lige vente lidt måske. Jamen det var Lone Dybkjær, en dansk radikal politiker. Hun sagde, jamen hun synes det var ok, at danskerne gik over til at snakke engelsk i EU. Det skabte jo et ramaskrig. Men det er jo egentlig den holdning, man skal have. Jamen, vi er villige til at afgive vores fordele og tale. Men jeg ser ikke engelsk som en konkurrent. Det er tværtimod Johannes Døber arbejde for Esperanto. Koreanerne har deres alfabet, og araberne har deres alfabet, og kineserne og japanerne. Der findes så mange forskellige alfabeter. Det er jo et kæmpe fremskridt. Altså, næsten alle mennesker på jorden i dag begynder nu at lære det samme alfabet. Og så er det så også et fordel ved engelsk, at det er et pseudo-romansk sprog, han har sagt. Altså, det har jo så mange internationale fremmede ord. Og Esperanto er bygget op på ca. 80% romanske ord. Og 15% germanske ord. Mus hedder muso, mur hedder muro, hund hedder hundo, kat hedder kardo, og flagstang hedder flagstango. Ja, og det er jo fordi, det er germansk ord, flago og stango, så... vi tager dit spørgsmål, ja. Ja, du sa at Martinus spørsmålet er har Martinus sagt at det blir Esperanto, han sier at det ikke blir et av et av som finnes nå i landet, men har han sagt at det blir det har han. Men derfor skal man jo ikke tro, tage det som en profeti. Men der findes en Varnhems-spørgetime, hvor der er en spørger, der spørger. Martinus, hvad bliver det verdenssprog? Hvad bliver det? Det bliver Esperanto. Ja, det bliver Esperanto, men det kommer altså lynhurtigt fra Martinus' side. Vi skal jo komme til at tale samme sprog en gang her i verden, alle mennesker. Hvad for hvilket sprog? Esperanto. Ja. Det er det. Det kommer til at tage. Det er ikke fordi, at jeg er ikke esperantist. Når folk kommer ud, og det bliver mere og mere nødvendigt også, at man så har et fælles sprog. Tænk sig, hvis man havde et fælles sprog i dag, så er man fri for alle de oversættelser. Alle bøger skal oversættelser. Det vil sige, at de skal skrives om. Og det er sjældent, de vinder ved oversættelser. Det er meget ofte dæbeligt i orden. Og det er hvilken besparelse det ville være, at man kan det samme sprog, så kan man rejse alle vejen, alle mennesker kan danse sammen. Det vil skabe fred også. Nu er det jo meget medvirkende også til krigstanker, og det, at man ikke kan tale med hinanden. Men når først alle kan tale vældig flydende med hinanden, det vil også lette samkvældet og lette kærlighedens udvikling. Jeg har samlet det i mit bog, det er Martinus og den nye verdensmoral. Der har jeg samlet alle Martinus udtalelser om Esperanto. Men altså det mest direkte, det er, at han bliver spurgt om... altså i 1965, så
BD rådsprotokolleret, at Esperanto var instituttets internationale sprog. Under overskriften Det internationale sprog Esperanto kan man læse en udtalelse af Martinus fra et rådsmøde den 5. april 1965. Martinus siger, jeg tror, vi er lidt tidligt på det med Esperanto, men ellers er det mægtigt godt. Men det vil komme en gang, og så er det storartet. Det var jo dejligt, hvis det kunne komme hurtigt. Men det bliver Esperanto. Hvad skulle det ellers blive? Er der andre sprog, der er længere fremme? Under overskriften Det mest humane sprog og dets skaber står der. Der er ikke noget sprog, der er så humant som Esperanto. Man må se på skaberen. Han var jo en kolossal human mand. Man kan næsten se, at han var sat til at gøre det. Rådsmøde den 5. april 1965. Under overskriften En bro mellem dansk og fremmed sprog, siger Martinus, i et internationalt samarbejde som det, der repræsenteres igennem Livets Bog og Kosmos, forekommer det mig, at Esperanto kan være af uvurderlig nytte som en foreløbig bro mellem det danske sprog og de fremmede sprog, der tales af alle eventuelle udenlandske interesserede i mit arbejde. Igennem Esperanto vil mange interesserede verden over kunne komme i berøring med mit arbejde. Et supplement til vort internationale arbejde har dermed taget sin begyndelse. Rådsmøde 5. april 1965. Der står videre i samarbejdsstrukturen under overskriften Instituttets officielle internationale sprog. På sit møde den 5. april 1965 vedtog rådet enstemmigt at erklære Esperanto for officielt internationalt sprog for instituttet og dets internationale arbejde. Sammen med denne beslutning er det vedtaget en erklæring, hvorfra følgende citeres. Det er da klart, det fuldkomne sprog skal være bygget på guddommelige principper. Og så har jeg jo syslet meget med Esperanto, og jeg er jo også sådan lidt ingeniør. Jeg kan ikke se andet end, at det opfylder de krav, altså at det er altså bygget efter de samme guddommelige principper som talsystemet. Med talsystemet kan man sige, alle tal, der ender på 0, kan divideres med 10. Alle tal, der ender på 0 og 5, de kan divideres med 5 og alle lige tal kan divideres med 2. Der er ingen regelmæssigt, det går 100% igennem. Derfor er det jo så, fungerer talsystemet så godt, når det ikke er nogen undtagelser. Og sådan er det jo så altså også med sprog. Det fungerer jo helt matematisk, når det er så. Og det var jo sådan en ekstra fjer i hatten for esperantisterne, at det kom på Translate Google. For cirka 10 år siden, så kom Esperanto på Translate Google som sprog nummer 64. Og et par år efter, så kom der jo så også Google News. Og så skrev de jo, at det var et af de sprog, hvor der kom færrest fejl i oversættelserne. Og det, en af tingene, som også er den store fordel ved Esperanto, det er totalt fri ordfølge. Men derfor har man altså måtte have akkusativ. Du vil sige noget. Vil du også sige noget, Sula? Jeg vil bare, hvis du skal den indre idé i sproget. Ja. Sammenhof taler jo meget om den indre idé, og det er jo altså liberty, egality, fraternity. Lighed. Frihed og broderskab, altså at man kan sige, nu vil jeg også have sagt, alle tidligere verdenssprog er baseret på sværets magt, og Esperanto er baseret på idealisme, og det er baseret på venskab og lighed og frihed. Internationalisme. Og internationalisme, ja. Og der kan man også sige, at det andet der, det er jo stadigvæk sprogimperialisme. Og man kan også se med dansk og svensk, det er ligesom danskerne bliver tvunget til at lære svensk, eller det er islændinge, der bliver tvunget, grønlænderne, der bliver tvunget til at lære dansk. Altså, det er altid dem med de små sprog, der bliver tvunget til at lære de sprog, som de store har. Så, men det, man kan jo sige, altså, det er jo, hele Esperanto-bevægelsen er jo bygget op om det her venskab og lighed. Ikke? Og det er jo virkelig et slagord med lighed og frihed, altså på det sproglige område. Og det er også fantastisk at kunne mødes på neutral grund, men altid lidt underlegen, når man skal snakke som dansker med en, der snakker engelsk. Selvom man kan være god til engelsk, men altid lidt underlegen. Men hvad var det, jeg sagde? Altså, det var bygget på guddommelige principper,
Og han anbefaler Martinus, at man skulle lære esperanto, og han skriver også, at esperantister er fødte idealister. Man gør det jo fordi, at man vil have lighed i verden, men og, altså, vi skal mødes på lige fod. Og også fordi, at venskabet, det er jo også noget, der ligesom er den indre idé i sproget. Men det viste sig så også, at hans mission, det var at lave sproget. Og så havde han faktisk nogle, med det der humanisme og sådan noget, han havde nogle visioner om at samle alle religioner under samme tag, og det gik slet ikke. Og man siger, det var Martinus' område, det der, kan man sige. På en måde er det jo Martinus, der kommer til at forene alle religioner og forene østens og vestens tænkning. Jeg har også fået sådan en teori om det. For mange mennesker, så er der en periode måske på, hvad lad mig sige, 3, 5, 7 år, så er de helt vilde med kosmologien. Fordi så får de det ind under huden. Har man så forstået reinkarnation og karma osv., så kan man måske leve det liv, man har fået det ind under huden. Har man syslet med esperanto 3, 5, 7 år, så har man lært at forstå det. Altså, det er ligesom, man skal jo nå mange ting i et liv, og nogle gange så skal man have noget ind under huden. Det er jo ikke sagt, altså det, for nogen er det nok at lære reinkarnation, karma og bøn osv., så klarer de sig fint på det. Og for nogle mennesker, så er det nok, at de i det her liv får lært esperanto og synes, det er en god idé. Derfor behøver de jo ikke at arbejde ivrigt for hele esperanto-bevægelsen og vide deres liv til det. Jeg har også tænkt mig på det, for eksempel med nede i Bonn i Tyskland har været stor aktivitet, så faldt det lidt ned i Tjekkiet, der var der stor aktivitet, og så faldt det lidt ned. Og sådan noget. Og jeg tror, det er lidt den der effekt. Jamen, man skal lige have de der 3, 5, 7 år, hvor man får det lært og får det ind under huden. Ikke? Så rækker det til den inkarnation måske. Så det kan jeg også se, altså så Tyskland, de har en historisk periode, hvor der var så mange mennesker, der lærte det, og så var det lidt færre. Jeg har også selv den samme tanke, altså min generation, vi var så mange unge, som kom her til Klint og lærte Martinus at kende, jeg vil sige de sidste 10 år Martinus levetid, ikke? Og jeg tror altså, at næsten at forsyn har koncentreret mange mennesker, så de lige skulle fødes i slutningen af Martinus' liv, så de også kunne få Martinus-traditionen ind under huden og så videre. Og der kom en masse foredragsholdere, altså typer, altså Søren Gren og Solvej og mig og Eikel og her og der, altså. Vi blev så mange, og så er det ikke kommet ret mange foredragsholdere til siden. Men det tror jeg også, det var fordi, at der var også lige en vis antal mennesker, for at Martinus' tradition, altså den levende tradition og alt det, der kunne blive ført videre, så var det vigtigt, at der kom mange lige på det tidspunkt. Så jeg tror altså også, at det er noget med, at man skal jo lige have nogle år for at få noget lært og komme ind i det, og så kan man bruge sin opmærksomhed på andre områder. Selvom det selvfølgelig skal være nogle fanatikere, som bruger hele livet på esperanto, og hele livet på oversættelser, og hele livet på at holde foredrag om det. Efter en krig vil du altid være en størrelse. Ja. Men engelsk, det er jo super. Hvis man vil være fodbolddommer og dømme ved VM i fodbold, så skal man lære engelsk. Det synes jeg, der, altså på sin vis er det godt, ikke? Fordi så er det ikke ret langt til esperanto. Altså, det er virkelig en Johannes Døber. Men hvor mange får kosmos på esperanto? 125. Og det er der mange? Ja. Ved vi så, hvor mange, der taler det? Ja, altså det er jo et estimat. Det er ligesom, ved vi, hvor mange, der interesserer Martinus? Nej, det ved vi ikke. Det ved vi ikke. Det er kun mig, der tør udtale sig om det. Og der er 20, 30, 40.000, der er interesseret i Martinus i Skandinavien, og 500 mennesker i resten af verden. Kilde, Ole Terkelsen. Det lyder faktisk rimelig logisk. Ja, og så, jamen altså med hensyn til esperanto, hvor god skal man være til esperanto, før man er esperantist? Det. Men altså jeg vil sige, de estimater, der ligger i den høje ende, det er nok 1 million, der taler esperanto, og i den lavere ende, så er det måske kun 250.000. Og hvor mange kender til Martinus, og er ikke interesseret i Skandinavien, til eksempel? Hvor mange danskere kender navnet? Ja. Hvad er det? Nej, jeg tror, jeg regner med 5%. 5%. Kun 5%? Ja. Ej, det var nogle gange, de sidste gange, jeg underviste, eller sådan noget, så kunne jeg nogle gange godt finde på i en klasse og spørge, hvor mange i klassen her har hørt om esperanto?
altså en klasse på 20, ikke? Så kunne du godt være en 6-7-8 stykker, der synes, de kendte til Esperanto. Men hvis man spørger, er der nogen her, der har hørt om Martinus, så er det enten 0 eller 1 i en klasse. Og derfor vil jeg så sige, jamen, så ligger der nok et eller andet sted mellem 0 og 5%. Hvor gamle var de? De var 17, 18, 19, 20 okay. år. Så. Men efter på mandag, når de har hørt den udsendelse i programmet, så er der flere, der... Jo, altså de elektroniske midler og pressen og sådan, det gør jo, at det bliver spredt meget mere. Men det er alligevel et mirakel, at der er så få, der kender til det. For hvem har ikke hørt om Moon-bevægelsen og Scientology og Bhagwan og Rajneesh og Maharishi og Sai Baba? Og det er jo stort set alle, over halvdelen, der har hørt om dem, ikke? Men Martinus har jo faktisk brugt det udtryk, at det ikke giver et frit af forsynet. Og andre gange har han ligefrem sagt, at det bliver holdt tilbage af åndelige kræfter. Og det kan, ellers kan man næsten... Han har skrevet et værk, Livets Bog, i 1932, ikke? Og det er jo så ved at være, hvad vi er, 85 år siden det udkom. Og det er et meget stort, det er et meget komplekst værk, det er et meget omfattende værk. Og, men altså, for eksempel at undervise i filosofi i nogle af Martinus' tekster, det er helt udelukkende. Det bliver jo altså tilsyneladende holdt tilbage. Men hvorfor? Ja, det er fordi, det er den bedste for væksten. Det er jo ikke godt, at man bruger nogle gange ud af broiler, det er måske mere på engelsk. Men på svensk, broiler vækst, altså bønnesdage og så videre. Altså, Martinus har ligefrem brugt den der analogi med egetræet. Det, der skal være stor varighed, skal vokse langsomt, ligesom egetræet, altså stærkt og godt tømmer. Men man fatter det næsten ikke, når man kan her i skovbunden kan se en lille bitte kimblad. Og det er bare to blade, der slår ud. Det er et egetræ. Lille spæd grøn plante med to kimblade, ikke? Men det kan godt blive til sådan en stor, tyk stamme. Men det er sådan lidt ligesom, hvis det er altså bønnestager, og det vokser 10 cm om dagen, så falder det sammen. Så det har altså der åndelige kræfter, og det kan man vel godt forestille sig, hvis det er sådan en mindre procentdel, som kan tage de her analyser, så vil det jo skade sagen meget mere, at det kommer ud. Altså, det vil jo... Når Martinus han siger, at atombomber er godt, og vi er selv skyld i, vi blev kørt ned af en bil, og altså, jamen, det er jo helt utroligt, hvad de kunne skrive i Ekstrabladet og BT om Martinus' udtalelser. Så det behøver vi ikke. Men apropos det der med bøgerne, så har Martinus sagt, det er først givet frit, når det kommer ud på de store forlag i udlandet, altså de store forlag. Og så var, derfor var han enormt optaget af det her med bogen. Det sagde vi så også i den der, jeg havde i mandags der. Men altså, så kan man også sige, så blev det givet frit i Danmark. Hans bøger kom ud på Borgens Forlag. Det vil jeg alligevel sige, så kommer de i det normale bogkatalog, og så kan man så med den term sige, så er det blevet frigivet i Danmark. Og ved dagens begyndelse i P1, der havde de et program. Det var ikke primetime, det var fra klokken 7:10 til 7 om morgenen, og det var sådan præster og højskolelærer og forfatter og sådan noget, som talte i 10 minutter. Og de kom så til sidst og spurgte Martinus, om han ville tale i radioen. Så han fik 4 gange 9 minutter i september 1980. De 4 lørdage i september 1980 kom Martinus i radioen fra 7:10 til 7 om morgenen på P1. Så han, men så sagde han bare, så er det forsyn. Og da Borgen hørte om, han på en fødselsdag havde sagt, at han ville skrive en bog, så henvendte Borgen sig til, så er det ligesom forsyn. Han sagde hele tiden, forlagene skal komme til os. Og man kan også sige, Martinus jagtede ikke for oversætteren. Han gik og tikkede for folk om at oversætte. Det var sådan ligesom hans forsyn. Så kom Erik Gens og spurgte Martinus, om han måtte oversætte. Ja, det måtte han da gerne. Og så, men Gens, han blev sådan så meget rørt over, fordi så sagde Martinus, ja, jeg har ventet på dem. Men altså, det kan man jo sige generelt, så venter Martinus bare på, at oversætteren skal komme. Men det er jo ligesom det, man skal ikke overtale og plage nogen. Og vi to kan også godt se, at med det bogsalg, vi har på vores bøger, så tjener man ikke penge på det. Så er det næsten umoralsk at forføre og overtale en forlægger til at udgive en bog, for de kommer til at tage penge på det. Så derfor er det også sådan næsten... De vil jo heller ikke, de vil jo aldrig tage det. Nej, og så kan man sige, at det har jo været lidt tiltag i Holland, og på jo sådan set også i Sverige, at der kom nogle idealister, at de gør det for det åndelige skyld. Og så er de jo selv idealister, og så kommer de og vil gøre det af idealistiske grunde, og det skal man jo ikke forhindre dem i. Derfor har forsynet jo også plantet det i et lille land, altså som Danmark, ikke? Og så derfor tager det jo lang tid, før det kommer ud, fordi det skal oversættes og det hele gennem den her proces. Og jeg synes også, det er lidt interessant med
Paul Brunton, nu skal jeg snart få fri her, hvis jeg lige må fortælle om Paul Brunton. Han var jo en stor bag Indiens lukkede døre og det hemmelighedsfulde Egypten, og han var jo kult, og mange, mange læste ham. Og han fik jo en dansk kone, hans tredje kone var dansk, og han var opholdt sig en hel del i Danmark. Og han var tre gange på Martinus Institut, og det var, jeg tror det er 1954 eller 56. Der var Gerner heroppe hele sommer, så boede han i Gerners lejlighed i 3 måneder. Og et par gange om ugen, så var Inger Ockels tolk, og Brunton sad jo noteret, så det blev altså til noget i løbet af den sommer der. Og så skulle Paul Brunton rejse til Indien, efter han havde været i København, og så skulle han flyve til Cairo eller derned, og så skulle han sejle resten af vejen til Indien. Og skibet stødte på grund. Skibet gik ned på lavvandet vand. Alle passagerer blev reddet, men hele lasten og alt det der, det blev ødelagt af havvand. Og alle hans notater gik tabt. Ja, og det gik tabt. Men man kan også forestille sig, hvis nu, at han så i løbet af par år havde skrevet det, så i 1958, så kunne Paul Brunton begynde at skrive Martinus, og han kunne forklare om polforvandling, og han kunne forklare om spiralkredsløb og kontrastprincip og træning, og hvad nu det skulle være, ikke? Men det synes jeg også selv, det ville jo være uheldigt. Så ville man ovenkøbe også fra altså sådan rent kildekritisk, nej, men det var Paul Brunton, det kom han kom med polprincipet før Martinus, fordi at Martinus fik først udgivet livets bog et par år efter, at Bruntons bog var udkommet, og hvad ved jeg altså. Så derfor tror jeg også, at dels ville Martinus jo gerne have bevist, at han var sin egen kilde. Og derfor tror jeg også, at det altså for, at man virkelig skal kan se, hvad er Martinus, at andre ikke skal rende med æren for det, eller at det ligesom skal, det er meningen, at det skal være i helt ren kultur. Og det vil det jo så også komme, når det går så langsomt med oversættelsen. Altså, nu går det ikke nogen om Martinus død og bort, og værket er færdigt, men altså, det ville ikke have været godt, at han var blevet alt internationalt kendt, før værket var færdigt, fordi så ville folk jo kunne begynde at blive kraftigt inspireret af det, og nap noget af det, og da nogle gange få det publiceret, før Martinus gjorde, så det har forsynet. Og så har jeg selvfølgelig også en teori om, at nogle gange, så er mennesker, der lever i små lande, højere udviklet end mennesker, der bor i store lande. Og det har jeg sådan lidt fra, at de, der bor i små lande, er lidt mere ydmyge. Jeg synes alligevel, at mennesker i små lande, for jeg har oplevet både i Rusland og USA, vi er store og store, og så har jeg oplevet la gloire de la France. Altså ligesom når fransk er det store, altså, de er sådan lidt mere overlegne mennesker. Små lande kan de ofte mere sproglige. Ja, for eksempel. Jamen, de er sådan lidt mere ydmyge. Altså, og så kan man vel også se sådan de almindelige statistikker med miljø og kønnenes ligestilling og kvindelige ministre, direktør og alt sådan noget, altså, og velfærd og sådan noget. Så er de skandinaviske lande jo også længst fremme. Og så skal jeg så bare slutte af med at sige, at Martinus har brugt det udtryk, at da han skulle til at starte sin mission, så var det jo næsten ingen, der forstod det. Men der kom en lille kreds af mennesker, der forstod hans sag, og de dannede en kærlighedsvold rundt omkring ham. Og så kan man også næsten sige, at altså han var jo sådan lidt afskærmet fra den ydre verden, fordi han ikke var kendt, men der kom jo en gruppe mennesker, som viste interesse og kom til foredragene og hjalp med det ene og det andet og gav penge og så videre. Jeg synes, det var sådan et fint udtryk, at det blev dannet sådan en lille kærlighedsvold omkring hans sag. Og det er det jo egentlig også stadigvæk, kan man sige. Alle jer, der kommer her i Klint og støtter det, og dem, der er glade for bøgerne og foredragene og sådan noget. Det er jo også sådan en lille kærlighedsvold, som er med til at støtte sagen og holde sagen i gang med den interesse og de bøger og den deltagelse, man har. Tak for i aften. Tak for interessen.